tog bare sådan her. Han var bare så lækker. Så han var sådan her, sov op i en æblejuice og ventede på sin pizza. Det var bare så dejligt. Hvad? Ja. Du har jo en skurvogn, du kan invitere mod i. Jeg skal så ikke have Jeg har sgu da også selv fra Harald Nyborg. Vi har fået et nyt sted. Min bedste ven, han ørnede. Det er 150 kroner. Nej, det koster 48 kroner. Så er man med madras og... Nej. Min bedste ven, han ørnede hele vores telt. Så det var bare fyldt med bræk, ikke? Det var overalt. Jeg fatter ikke, at et menneske kan have så meget væske inden i sig. Det var så brutalt. Så har han bare taget vores telt og løftet det helt. Så har han taget et manflet og løftet det helt fra vores. Så der er bare nogen, der har fundet et telt med bræk. Det er sgu da meget godt. Ja.